Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Jo, da. Det er godt en perfekt start på julen. Så kan vi fortælle, hvad sådan... Det er første gave i år. Det er første gave. Så kan vi fortælle, hvad sådan en mening. Jeg har lige siddet og sagt til min kæreste, prøv vi skal have et bordbord i vores nye lejlighed. Sådan. Naturbord for bord. Ja, nemlig. Og så tænkte jeg, at det kunne også være naturbussen og sådan noget. Fucking god idé. Ja, naturbussen og bedst. Ej, hvor er det sejt. Tusind tak. Jamen, det var så lidt. Det kommer vi til at bruge så meget. Det håber vi også. Det kommer til at skabe dårlig stemning i backstage. Kom gave nummer 1. Yes! Prøv at det skulle sgu ikke. Så har vi gave nummer 2. Ej, hvor er det. Det er for meget. Det er for meget. Hvad har I, så har I givet 20 kroner hver, og så har det bare været... Ja, alle pigerne, de har indsendt alt mellem 10 til 50 kroner. Ej, hvor er det stort, mand. Fuck, hvor er det... Nu må jeg ikke sidde. Tusind tak. Det er så vildt, altså. Vi er færdige. Okay. Vi har også den her. Jeg er ikke... Jeg er ikke sikker, hvad jeg skal sige. Hvor mange... Ej... Jørgen, får du gaver nu? Jeg har også købt sukkerparfumer, mand. Det er en yndlingsparfume, kan I have det? Ja, nemlig det ting. Right. Det var lidt sjovt. Kan I få til at hente guitaren også? Ja. Den må du også. Er der ikke noget af det der? Jo. Så tager jeg bare min egen, tror du glemt til at komme. Det vil søge på helvede. Der er lidt mere. Bare lige lidt. Ja, det er Hvem har I så været ude og... Er det jer, der har været ude at købe? Yes. Sådan. Ej, hvor er de fede, mand. Ej, hvor godt. Sådan. Det får jeg bare på med sammen. Jeg skal lige have fat i jeres navn. Det er... Nå, Cecilie. Cecilie og Anna. Ja. Og Sara og Fie. Ja. Yes. Er I også en del af Stoffelover-gruppen? Nej, vi vidste faktisk ikke, vi var der, men vi skal direkte ind og give. Vi siger bare, vi er en del af den. Ja. Det lyder lidt bedre. Ja. Og så har vi også nogle musicchokolade, fordi musik betyder tak. Tak. Og noget saltepist formet som hjerter. Det er en tidlig jul. Men så, ja, vi har faktisk en meget, den største gave, som er den allermest betydningsfulde for alle vores fans, som var den gave, vi havde planlagt i starten, at vi ville give dem, at beløbet blev sådan lidt, at vi kunne købe. Vi fik så mange penge, at vi kunne købe alt det der plus den her gave. Og vi tænkte, at vi ville få signet noget til dig for os. Så det var noget helt specielt, som ingen andre har. Ja. Og det er en designer, som designer smykker for kongehuset, og for betræ og mø og sådan lidt forskelligt. Så har vi det. Ej, piger for det er meget. Og første sag. Og det må du også gerne få ud. Jo, prøv at høre, hvad der sker. Der er 1000 ud på den der Stoffelover-gruppe, og de har alle sammen sendt mellem 10 og 50 kroner ind, så de kan købe gaver. Så nu har jeg fået 6 gaver, og nu skal jeg til at åbne en specielt designet smykke-film. Det er simpelthen for... det er simpelthen for meget. Det synes jeg da også, der. Det føles mærkeligt at tage imod fans, eller gaver for sine fans. Det er en halskæde, hvor der står SL på for Stoffelovers. Og bagpå, der står der et citat af din sang. Unbreakable. Hold kæft, Pia, hvor er I vilde, mand. Ej, hvor er det seriøst. Kom.
Hold kæft, hvor er det sødt. Tusind tak. Det var Det er så smart. I kommende stopperlov er gode. Du er glad i jul. Har du fået med sin? Jamen, Jørgen, jeg har lige lovet, at de får lov til at få en verdenspremiere på Universe-stand. Slukker den herovre. Og bare lige, vi har også en bog med alle deltagerne, der er med i julegaven. Og så skal du bare lige huske, at vi også er. Så du kan ikke se, hvem der har sådan... Hvem der